Jeg hedder Per Holgro. Velkommen til Hjørnesparket. Kan man som kristen være besat af en dæmon? Ja, det spørgsmål er jo dukket op her for nylig med TV2's dokumentarserie Guds bedste børn. Her følger de blandt andet Torben Søndergaard, som er leder for organisationen The Last Reformation. Organisationen foretager dæmonuddrivelser, og lad os lige kigge lidt på, hvordan det foregår. For den, der ikke kender så meget til den åndelige verden, der kan det her virke mærkeligt og måske endda en lille smule skræmmende. Men det, der foregår, det er, at først bliver kvinden døbt, og derefter foretager Torben Søndergaard og de mennesker, der er omkring ham, de foretager en dæmonuddrivelse. Men det spørgsmål, som vi beskæftiger os med, det er jo først og fremmest, om en kristen kan være besat. Så hvornår er man en kristen? Ja, det kan vi jo komme med en hel masse gætterier på, men det vigtigste, det er faktisk, hvad Bibelen den siger. Paulus, han skriver i Romerbrevet kapitel 8 og vers 9-11 sådan her. Men I er ikke i kødet, I er i ånden, så sandt som Guds ånd bor i jer. Den, der ikke har Kristi ånd, hører ham ikke til. Men når Kristus er i jer, er legemet ganske vist dødt på grund af synd, men ånden har liv på grund af retfærdighed. Og når hans hånd, han som oprejste Jesus fra de døde, bor i jer, skal han som oprejste Kristus fra de døde også gøre jeres dødelige legemer levende ved sin ånd, som bor i jer. Der er altså ingen tvivl. Kristen er den, som Guds ånd bor i. Guds ånd, det er Helligånden. Så lad os prøve at se lidt på, hvordan det så hænger sammen. I Johannes Evangeliets kapitel 14 og vers 16, der står der sådan her. Og jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand, som skal være hos jer til evig tid. Talsmanden her, det er Helligånden, det fremgår af de senere vers. Så Jesus siger altså, at vi får Helligånden, og han skal være hos os til evig tid. Det burde altså være ret indlysende. Jesus siger, at når vi får hans ånd, Helligånden, så vil Helligånden være i os til evig tid. Og Paulus, han siger i Romerbrevet, at den, der ikke har Kristi ånd, hører ikke Kristus til. Derimod den, der hører Kristus til, har Helligånden. Og så ligger den jo faktisk lige til højre benet. For hvis Helligånden bor i dig, bor han der så sammen med en uren ånd, med en dæmon? Næppe. Der er altså kun én konklusion, vi kan drage af alt det her. Kan en kristen blive besat af en dæmon? Nej. Kan en kristen være besat af en dæmon? Nej. Den sender vi til Hjørnespark. Og ellers så vil jeg bare sige her til sidst, at hvis du vil se nogle flere videoer, så kan du klikke her. Og hvis du gerne vil abonnere på min kanal, så kan du klikke her.